Så skal vi med trække lod igen. Så videre med min gang, og jeg kan tro, prøv at se her, vi er i gang med den store finale. Det er kuverten, og kuverten det er hovedpræmien. Er vi ikke sikre på det? Det er vi sikre på. Prøv at se, der er kuverten. Prøv at se her. Prøv at se, der er en bogle her. Den er eddermame fyldt af noget. Det er sgu da dejligt at se så mange alligevel. Altså, alligevel ikke? Ja. Kuvert. Hvad er der i kuverten? Lad os se, hvem er vinderen. Jeg har en seddel. Lad os se. Det er Maiken! Maiken! Skal vi se, hvad Maiken vinder? Hvad har Maiken vundet? Hold da op, Maiken. Det er anden gang i dag. Det må man sige. Det er utroligt nok. Det er satme utroligt. Hvad står der? Fri bar i Brothers Corner! Yeah! Så hun skal være med. Ja, hun skal satme være med til vores show. Hold kæft, Maiken. Tillykke. Og du får fri bar, så du drikker bare sammen med os. Og hvem er det, du drikker sammen med? Du drikker selvfølgelig sammen med os. Tillykke, Michael. Ret så. Yeah.